Og Asmussen har med seg pianisten Ole Kock Hansen, bassisten Mats Vinding og trommeslageren Aage Tanggaard. Thank you.
Tusind tak for den venlige applausen. Det er vældig morsomt for mig at være tilbage her i logen efter over 50 år. Og jeg må sige det. Det er jo blevet vældig elegant siden sidst. Nye toiletter og alting. Og det allermorsomste, det er, at jeg kender jo igen de fleste ansigter fra dengang. Det er utroligt. Det har ikke forandret det er det mindste. Om ikke det var mormor og morfar, som var med dengang, det er muligt. At vi fik lov at komme, og tak for, at dere er kommet. Og jeg vil gerne sige, som jeg mener, som min gamle arbejdsgiver, Carl Gerhardt, revykongen i Sverige, han plejede at sige sådan her på slutet. Vi heroppe på scenen har moret os fortræffeligt på jeres bekostning.
Tusind tak for disse overvældende ovationer. Nu skal man som bekendt være vældig forsigtig med bifald og sådan, for man ved jo aldrig rigtigt, hvorfor folk sitter og klapper. For det meste er det jo, fordi de er glade for, at det er slut. Men vi våger faktisk at gætte på, at vi kan tage dem som tegn på, at det skulle være muligt, at det findes stemning for endnu en... Jeg sagde ikke til det, nej.